tage det kul eller pen. Hvis jeg kunne gøre det helt om, vil jeg gøre det igen. Det er 1-6, kunne bomber byen som Charlie Hebdo. Fleste ved, jeg er social, det er bare for at få psykose væk nu. Drengene putter på sit vægt nu, i håb om at blive rigere. Mit liv det er ikke perfekt nu, så i studieterapi. Jeg lægger følelser på papir, for ting er svært for mig at sige. Jeg prøver på at lukke mine øre for bumser, der giver dårlig energi. Så vi lukker vores sind og kreds, fordi vi har ikke tid til pis. I dag er jeg klar til døden, og hvis jeg dør, så har jeg skrevet en liste. Lad mig fortælle dig første punkt til mine forældre. Har ikke ramt den, hvis jeg rammer skal det ikke halve mine procenter. Nummer 2 det til mine brødre, som der hele livet har kendt mig. Og den vigtigste det er i mit kød og blod, der bestemmer. Nummer 3 det til nogle brønd i mit navn. Det er vigtigt for mig, at der er nogen, der får gavn. Og hvis jeg nogensinde bliver sound, håber jeg melder by med mit dag. Og besøger mig med at spønner ved graven. Hvor jeg ligger selv i brug for det. Og stille ud til et skæld, der er brug for det. Så mange valg, jeg har taget det kul eller pen. Hvis jeg kunne gøre det helt om, vil jeg gøre det igen. Prøv med mig, jeg fucker ikke med hvad de prøver at sige nu. Gambler med mit liv, som om at det var et casino. Jeg popper mig en flaske for det studieterapi nu. Min bror, jeg lægger sjæl i stroferne og deler ud til de sjæl, der har brug for det. Så mange valg, jeg har taget det kul eller pen. Hvis jeg kunne gøre det helt om, vil jeg gøre det igen. Det er mere musik for mig, det her det er et hjerte åben. Du laver musik med håb, at der er en bitch, der dropper kåben. Og hver mand har sit problem, jeg bruger det som mit våben. Lige siden at vi gik fra hinanden, mine øjne de åbne. De siger det nemt for et, du tror mig, jeg er ikke perfekt. Det er derfor at jeg prøver at ramme million. Jeg prøver på at ramme en check, en flaske, jeg er inde i zone. Bare lad mig være, jeg prøver på at drømme mig væk. Jeg drømmer om platinplade, ikke pladen, der bliver gemt i en hæk. Nogle dage det føles som om jeg går på linje ustabil. Men bror det er fint, for jeg har studieterapien, der holder min hjerne ved lige. Så jeg ikke gør noget dumt, men ind i studiet mig er trold, men ikke relateret til skunk. Når du ser mig med et smil, så det kom midlertidigt. Mig er som en junkie, som der får en pose med noget det hvide i. Musik jeg lægger tid i. Min bror det er studieterapi session. Sover sent psykose, gør jeg vågner tidligt. Prøv med mig, jeg fucker ikke med hvad de prøver at sige nu. Gambler med mit liv, som om at det var et casino. Jeg popper mig en flaske for det studieterapi nu. Min bror, jeg lægger sjæl i stroferne og deler ud til de sjæl, der har brug for det. Så mange valg, jeg har taget det kul eller pen. Hvis jeg kunne gøre det helt om, vil jeg gøre det igen.